Hej sammen, velkommen til. Her spiller vi Hunger Games inde på en ny server, der hedder Vicraft, og ja, det er vist Vic 1, 2, 3, eller 1, 2, 3 server, og jeg synes det er mega god. Der er også sikkert også andre, der synes den er rigtig ringe. Der er også andre, der synes den er midt imellem. Der er også, eller ja, i hvert fald jeg synes den er mega fed. Og man kan i hvert fald tydeligt se, at de har brugt lang tid på at lave serveren, og ja. Stone Sword. Godt, så har vi også et sværd. Ja, vi går op her. Vi kan gå længere op. Vi kan også gå deroppe til den der kiste her. Og det vil jeg så også gøre. Ja. Det kan være, at I kan høre mit tastatur, men det kan jeg ikke få fikset nu, på grund af, at jeg ikke har fået min mikrofon. Yes. Måske var det jeg til at stikke den. Så kunne jeg gå derop. Hvis jeg lader mærke til det, jeg ser om jeg kan rendere den her video i 60 fps. Det blev den anden video ikke, fordi at jeg ikke lige rigtig vidste, hvordan jeg gjorde. Men jeg ved, hvordan jeg gør nu, og ja. Jeg skal bare allerede ned igen. Okay, der var ikke noget hernede. Så går vi ud fra skibet. Hvilken vej er den nu? Det er her. Derhen. Jeg håber, jeg har fået taget alle kisterne, fordi ja. Vi kan prøve at gå ind til spawn og se, om der er nogle kister, som ikke er taget. Godt. Nå. Vi kan lige ud af den her. Jeg kan nemlig lige se, der var en kiste her. Ja. Så vi går ud til den her kiste, og vi flækker kisten, og vi tager alle tingene i den, og ja. Godt. Here we go. Vi har en diamond nu. Så skal vi bare lige op. Længere op. Ind. Okay, nu ved jeg i hvert fald, hvor der er en crafting table. Til næste gang jeg skal spille, eller hvis jeg får en diamond på et tidspunkt, eller sådan jeg kan lave iron sword. Det var dumt af mig, det der. Jeg tænkte, jeg lige var død der. Så ville jeg ødelægge recorden. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg har sikkert hørt det. Men Tobiasen kunne ikke være med i den her video, fordi han ikke er kommet online på Skype, og jeg trængte til at optage. Vi har også snakket om, at vi skal se, om vi kan få recordet mindst en gang hver anden dag, og få uploadet mindst en gang hver anden dag. Okay, jeg skal passe på, at jeg bliver clean op her. Så kan jeg lige hurtigt at smide det her ting ud. Hvorfor er jeg så dum hele tiden? Jeg er virkelig bange for, hvis der kommer nogen.
Okay, godt. Vi prøver at gå op på det der skib her. Okay, godt. Så vi prøver lige den der kiste her. Vi kan allerede se en. Au, fix. Okay, what the fuck, jeg har et liv. Okay, det er ikke godt. Så jeg tror allerede, jeg fucker den her record op. Det håber jeg virkelig ikke. For så har jeg noget til dagens video. Der er en mere. Nej. Vi løber ind på den her ø. Så kommer vi lige herop på det her. For jeg skal fandme ikke dø i den her record nu. Region lige. Flækker ham lige. Okay, han flækker mig. Tak fordi I så med. Kan jeg godt, folkens. Vi ses i en anden video, og husk at like videoen og subscribe.